Ja, jeg vil lige starte mødet ud her med at lige fortælle, hvorfor du ikke burde lytte til mig, og hvorfor du måske burde lytte til mig. Som du ved, vil jeg gerne have noget gennemsigtighed, og så må du danne dig dine egne beslutninger, om det er noget, du vil tage videre og bruge selv. Så grunden til, at du ikke skal lytte til mig, jamen det er, fordi at jeg er ikke finansielt uddannet. Jeg har ikke nogen rådgiveruddannelse til at rådgive dig økonomisk på nogen som helst måde, og jeg er slet ikke certificeret til det. Og så skal det siges, at jeg lever heller ikke af trading. Så det kan du tage med dig i dine overvejelser her. Grunden til, at du burde lytte til mig, det er, fordi jeg har været i det her game i mere end 10 år. Jeg har brugt 100, hvis ikke tusindvis af timer foran en graf på YouTube-videoer. Jeg har deltaget i kurser, downloadet flere hundrede indikatorer, altså virkelig brugt rigtig meget tid på trading. Jeg har tabt masser af penge, tabt masser af prop firm accounts osv. Så jeg ved, hvordan det er at tabe penge, og jeg ved, hvordan det er at tjene penge. Så er det ligesom sagt. Men du skrev til mig, og jeg har kigget på det, du skrev her. Jeg har markeret ligesom det, jeg ser, ligesom er det vigtigste i forhold til det, du skriver. Det handler lidt om at holde dine trades længe nok. Dine taber er større end dine vinder. Du tager profit før du rammer dit TP, og du rykker dit stop loss. Og så har du nogle execution problemer lidt, som jeg gerne vil høre lidt ind til. Men i bund og grund, så ved du allerede, hvad problemet er jo. Dine taber er de større end dine vinder. Og det er typisk, fordi du tager profit før at du rammer din TP, og en gang imellem, så kommer du til at rykke dit stop loss. Og hvis vi kigger på det visuelt, hvordan det ser ud, i din backtest, så har du dit oprindelige risk-reward profil, som du nogle gange har. Jeg ved ikke, om det er 1-3. Det var bare for eksempel skyld. Ja, okay. Jamen, så passer det meget godt med 1-3. Det var meget heldigt. Men når du kigger på din oprindelige profil, risk-reward profil, så ser den jo også god ud. Men i virkeligheden, når du for eksempel lukker, før at du rammer dit TP, så har du faktisk en 1-2 profil. Hvis du rykker dit stop loss, så kan du ende med at have en 1-1. Og hvis du laver den her giftige kombination med at rykke dit stop loss og lukke din TP, før den rammer dit TP, så har du måske en asymmetrisk risk-reward profil, hvis du kigger på det her over mange trades. Ja, og hvis du kigger for eksempel på hvis du tager 100 trades med en 50% win rate, så kan du kan slippe afsted med at tage profit tidligere. Du kan endda slippe afsted med at rykke dit stop loss, men det kræver så også en rigtig god vindprocent. Men det her med at rykke dit stop loss og tage profit for tidligt, på sigt, så vil det give en rigtig, rigtig dårligt resultat. Ud fra at du så er i break-even, jamen så virker det til, at du har lavet lidt en kombination af alle sammen. Men i forhold til at rykke stop loss, tage profit før tid, er det til tabende trades. Så jeg vil gerne kigge på, hvorfor vi saboterer os selv egentlig. Vi ved, at vi skal lade være, men alligevel gør vi det. Grunden til, at vi gør de ting, vi ikke skal gøre, det er jo i bund og grund, fordi frygt. Vi er bange for at tage penge, og det her med at tage penge, jamen det har en underliggende effekt på os. Det giver os følelsen af smerte eller ubehag, eller hvad man skal kalde den følelse af at tabe en trade. Og det gør fandme ondt. Det kan vi ikke komme udenom. Og vores hjerne, den forsøger jo at hjælpe os ved at undgå den her smerte og ubehag. Og det gør den ved at komme med nogle gode idéer, som hedder for eksempel, jamen hvis jeg nu rykker mit stop loss, hvis jeg gør det større, så er der jo chance for, at jeg ikke bliver stoppet ud. På den måde undgår jeg den her følelse af smerte og ubehag ved at ikke at tabe mine penge. Eller den siger, jamen hvis jeg lukker traden nu, mens jeg er i plus, og før mit TP er ramt, så kan markedet ikke nå at vende sig på mig, og det kan ikke nå at stoppe mig ud, og så mister jeg ikke nogen penge, og på den måde kan jeg undgå den her smerte og ubehag. Men på sigt ved at gøre det, jamen, så giver det mindre gevinst, og det giver et større tab på dine trades, når du lukker traden før den rammer TP, og gør dit stop loss større. Og på sigt, jamen, så giver det endnu mere smerte og ubehag, fordi at du får et dårligere resultat. Så hvordan gør vi noget ved det? Efter min mening, der handler det om, og efter hvad jeg selv har erfaret, der handler det om at få et nyt forhold eller en ny association til det her med at tabe. Og måden, som jeg ligesom har overkommet det, ikke at jeg ikke taber, men måden, at jeg overkommer det her med at rykke mit stop loss og tage profit før tid. Hvis du kigger på alle mine videoer, jeg har lagt ud, så er der ikke på noget tidspunkt, jeg lukker en trade før, og jeg rykker på ingen måde mit stop loss, eller er der til en taber.
Og der føler jeg, at det er igennem backtesting, det foregår. Fordi i din backtest, men der ved du præcis, hvor mange trades du vinder, hvor mange du taber. Og der må konklusionen være, at det er uundgåeligt at tabe. Og i din backtest, så ved du også præcis, hvor mange trades du kan forvente at tabe. De næste 10 trades, de næste 100 trades. Og hvis du har lavet en sådan dyb backtest, så ved du også, hvor mange tab i træk du får. Så derfor bør det ikke komme bag på dig, og derfor må man ligesom forvente, at man taber. Og jeg mener sådan rigtigt forvente, at tab er en del af det. Fordi typisk, så går du ind i en trade med en forventning om, at man vinder traden. Og det giver sig selv, fordi hvis du forventer, at du vil tabe en trade, så vil du aldrig gå ind i den jo. Det vil være idiotisk at gå ind i en trade, man regner med at tabe. Men det handler virkelig om at have det her, altså virkelig acceptere, at tab er uundgåeligt. Det kan ikke være anderledes på nogen som helst måde. Og tab er faktisk en præmis for profitten på sigt. Når vi rammer vores stop-loss, så har vi en negativ association, men vi skal tænke på, at vi har stop-losset for at stoppe blødningen. Vi har et stop-loss for, at vores trade ikke stikker fuldstændig af og gør, så vi taber alle vores penge. Så stop-lossen er en god ting, hvis den bliver ramt. Det betyder, at vi har beskyttet vores kapital. Og så skal vi have den her indstilling på, at for at jeg kan vinde på lang sigt, så bliver jeg nødt til at tage de her små tab, skulle det gerne være, for at jeg kan vinde på lang sigt. For at vinde på lang sigt, må jeg tabe på kort sigt. Og det skulle ens backtest også gerne vise. Og til slut, jamen, så vil jeg citere Tom Haugaard, en dansk daytrader, en high stake trader, som siger også, at det er den bedste taber vinder. Han har skrevet The Best Loser Wins, en bog, jeg klart kan anbefale. Det er en bog, der virkelig har ændret mit syn på trading fuldstændig, som også er, at jeg har det her forhold til tab, som jeg også har haft brugt mange år på at prøve at undgå tab, og haft rigtig svært ved tab. Så det er ligesom det, jeg har tænkt i forhold til din trading. Det er det, jeg har forberedt, jeg vil tale om med dig. Præcis, og det er faktisk en rigtig god pointe, du kommer med. Fordi vi har også en eller anden tendens til, hvis jeg lige går herover, når vi er inde i det røde felt, altså når vi er minus, lad os sige, vi åbner traden her. Når vi er inde i det røde felt, når vi er minus, så er det typisk, at vi bliver optimistiske, og vi tænker, men nu prisen den vender nok snart. Den vender nok snart, så jeg holder den kørende. Jeg rykker måske stop-losset, gør det lidt større, fordi det vender nok snart. Men når vi derimod er i det grønne område, så er det der, vi bliver pessimistiske og tænker, nej, jeg må nok hellere lukke, den vender nok snart. Den vender nok snart, i stedet for at lade den køre og være optimistiske. Så vi burde faktisk vende om på vores pessimisme og optimisme. Når vi er i minus, der er det, vi skal være pessimistiske og tænke, den fortsætter nok videre, så jeg skal ikke rykke mit stop-loss. Og når vi er i plus, så skal vi være optimistiske og tænke, jeg har ret i det, jeg siger, den kommer til at fortsætte, så jeg skal ikke lukke min trade. Så vi har en eller anden omvendt optimisme og pessimisme i forhold til, hvor vi er i traden. Og det er jo egentlig i stedet igen hjernen, der prøver at beskytte os, men som faktisk gør det modsatte, saboterer os faktisk. Ja, altså, og det er jo altid nemt bagefter at være bagklog og sige, jeg skulle jo bare have gjort sådan der. Og det er sgu noget andet, når man sidder der med rigtige penge på spil. Men der vil jeg så anbefale dig, at du prøver at backteste. Hvad vil der ske, hvis jeg egentlig bare sætter det til break-even? Eller hvad vil der ske, hvis jeg lader min trades køre? Og så altid forsøg at læne dig op af din backtesting. Fordi at du bliver nødt til at have noget rationelt for at vide, hvorfor gør jeg det her? Altså, hvorfor tager jeg overhovedet den her trade? Jamen, det er jo fordi, at det viser sig, at ud af 500 trades, eller 100 trades, hvor mange du nu har testet, jamen, så vil jeg med sandsynlighed vinde 50% eller 60%, hvor meget de nu win-procent er på. Så rationelt giver det mening at gå ind i den her trade. Og det samme med, burde jeg lade den her trade køre? Ja, fordi med sandsynlighed, så vil den ramme mit TP. Eller burde jeg lade min trade stoppe ud her? Ja, fordi med sandsynlighed, så viser min test det her og det her. Så for mig at se, så er det altid at læne sig op af sin backtesting. Og det samme med de her tab her. Jamen på sigt, som du også siger, i forhold til din tab, hvis din vinder er større end din tab, jamen så har du råd til at tabe 3 trades. Du skal bare vinde 1 trade, for at den ligesom går i balance igen, for at den udligner.
Og hvis du lige pludselig vinder 2, jamen så har du en buffer på 3 trades, du kan tabe, hvis du har en 1-3 profil. Så det er det her sandsynlighedsgame. Vurder det ud fra de næste 100 trades, og ikke bare på de næste 2 trades, du tager. Så på sigt, så er det ligesom et casino jo. På sigt, så vil matematikken gå op, hvor du har plus på kontoen. Ja, men det er jo det farlige ved at starte med at vinde jo. Det var også sådan, jeg røg ind i det, at jeg bare trykkede på nogle knapper, anede ikke, hvad jeg lavede. Alligevel tjente jeg penge, og så fik jeg den der, okay, hvis jeg kan tjene penge, uden at vide, hvad fanden jeg laver, hvad så hvis jeg sætter mig ind i det, og så har den bare kørt lige siden, ikke? Men det lyder til, at du har i hvert fald gjort dig nogle overvejelser, du er meget bevidst om, hvad det egentlig er, du laver, og hvor dine issues egentlig ligger henne. Ja, jamen jeg havde det samme i faktisk her i morges. Det kommer nok video op senere, hvor jeg også jeg taber 4 trades i dag. Der kommer 2 store moves, hvor jeg ikke får min retracement. Begge de gode moves, de stikker af fra mig, fordi at jeg egentlig også bare sidder på mine hænder og venter tålmodigt, som jeg har aftalt med mig selv, og som min plan siger. Og det bliver jeg straffet for. Så det eneste win, det er, at jeg ikke handlede impulsivt, men at jeg fulgte den plan, jeg har lagt mig. Og nogle gange så bliver man straffet for det også. Sådan er det. Men ja, jeg vil sige, så længe man ikke tager et større tab, end hvad det var meningen, så er det stadig lidt et win. Selvom man taber en trade, ifølge mig, så synes jeg stadigvæk, at hvis jeg ikke har rykket mit stop loss, hvis jeg har holdt mig til min plan, så har jeg stadigvæk taget et eller andet form for win på sigt for at udvikle mig som trader. Ved at holde den der disciplin og ikke lade mine følelser og min frygt overtage og lade mig handle ud fra det. Så det synes jeg, du skal tage med dig som et win alligevel. Det, der hjalp for mig i starten også, det var at egentlig gøre min størrelse mindre, så min tab ikke gjorde så forfærdeligt ondt, men at det var til at overkomme. Det hjalp mig i starten til at kunne sige, okay, det er kun så mange penge, jeg kan leve med at tabe det. Så det ved jeg ikke, om det vil kunne hjælpe dig, men det kan du i hvert fald tage med i overvejelserne. Igen, så vil jeg så forsøge at læne mig op af min backtesting. Det eneste logiske, vi har, det er vores backtesting. Eller det eneste rationelle, vi har. Fordi vi kan ikke handle ud fra vores følelser og vores intuition. Nogen kan måske, det virker ikke for mig. Jeg fucker det op for mig selv, hvis jeg begynder at handle på, jeg føler, at markedet vil gå op, eller jeg føler, det vil gå ned. Jeg føler, det snart vender. Jeg har faktisk også et godt eksempel. Ja, så det er et rigtig godt eksempel, hvor jeg netop har den der følelse af, at jeg er inde i en trade. Altså, du kan se, markedet det har virkelig steget og steget og steget. Jeg har været inde i en god trade, opadgående, ramt profit, åbner en ny, altså lige der, hvor jeg tænker, det må være toppen nu, fordi markedet har steget så meget her. Og jeg har den der følelse af, altså min krop, den skriger bare ind i mig, luk traden, du er på toppen nu, den vender nu. Og alligevel så endte det så med, at jeg så ramte mit TP, og alt var godt der den dag. Så det er bare for at sige, at jeg kan sagtens relatere til det, du siger. Jeg tror ikke, det er en nybegynder ting. Altså forstået på den måde, at jeg tror, i hvert fald ifølge min egen erfaring, jeg tror, at det her med at have de her følelser, frygt, optimisme, håb, jeg tror altid, det vil være en del af det at trade. Men jeg tror, jo mere bevidst du bliver om det, jo bedre bliver du også til at håndtere det. Altså, det er lidt som at træne. Du får den der mentale styrke til at tænke, okay, jeg føler sådan her, men derfor behøver jeg ikke at handle på det. Strategihopning, det kender jeg også selv til. Jeg har prøvet alle strategier på markedet, taget et par trades, og så tænkt, den virker så ikke. Prøv næste. Så har jeg vundet lidt, og så taber nogen. Den virker heller ikke. Jeg prøver den næste. Jeg tror, jeg har været igennem i alle strategier, der findes efterhånden. Og det er derfor, jeg er kommet frem til, at jeg har bare lavet, jeg ved ikke, om det er min egen, men jeg bruger den strategi, jeg bruger, fordi at jeg er nået til den realization, at jeg tror ikke på, at der er nogen strategier, som kan forudsige markedet. Det er der så nogen, der vil så være uenige med og sige, at det kan de godt. Og fred være med det. Hvis det fungerer, så fungerer det. Men det er på en eller anden måde
den måde, jeg har fået det til at passe til min personlighed, og den måde, jeg er på, at det stresser mig, og jeg bliver faktisk rigtig dårlig humør, hvis jeg har lavet hvis jeg får et setup, og traden så går i tab. Fordi så har jeg jo taget fejl, så er det jo mit ego, den går ind og rammer, at så har jeg taget fejl, så er jeg dårlig til det her. Jeg kan ikke finde ud af markedet. Og det bliver man sgu i dårlig humør af. Så jeg er bare nået til sådan en, hvor jeg prøver bare at følge markedet. Hvis markedet bevæger sig opad, så forsøger jeg bare at gå med. Ikke at forudsige, bare at acceptere, at markedet vil op, så jeg går med. Eller ned, og jeg prøver at gå ned. Og så nogle gange, jamen så er jeg et forkert move, så var det bare et lille retracement, og så fortsætter den modsatte retning. Og så prøver jeg så at fortsætte med markedet igen. Og det skal så siges, at jeg trader på 1 minut. Jeg er sådan lidt en hybrid af en scalper og en intraday trader. Så jeg forventer en masse tab på mine trades. Små tab skal det siges, og så en mindre del af større vinder, som så udvander de små tab, jeg tager. Så jeg tror også, det handler meget om at tilpasse den måde, man trader på til ens personlighed. Hvis man for eksempel er typen, der rigtig godt kan lide at have ret, og har svært ved at tage fejl, så skal man jo nok gå efter en strategi med en høj win rate. Jeg har ikke noget imod at tage fejl masser af gange, så derfor kan jeg sagtens have en strategi med en masse tab, som er små godt nok. I forhold til den timeframe, du også bruger. Personligt så er jeg virkelig utålmodig, så derfor så handler jeg også på en 1 minut timeframe. Jeg vil gerne have traden overstået så hurtigt som muligt. Om det er et tab eller win, det er lige meget. Jeg skal bare ind og hurtigt ud af den igen. Fordi jeg kan slet ikke være i en trade, der varer i flere timer. Jeg er virkelig utålmodig på det område, så derfor har jeg fået en, der passer til min personlighed der. Jeg startede på den daglige graf, hvor mine trades tog flere dage, og jeg gik i flere dage, hver 5. minut nærmere kiggede på grafen på en handel, ikke? Og det tog bare overhånd, for jeg har også kæreste og barn og sådan, og det tog bare rigtig meget min opmærksomhed. Så jeg tror også, det handler meget om at finde ud af som person, hvad passer bedst til en, for at man kan være i det og har det rette mindset på sin strategi. Ja. Men jeg tror, det starter med at holde dig til din plan. Det er der, du får det rigtig konsistente resultat. Om det så ikke er så stort et plus, som du ønskede, jeg tror i hvert fald det der, at det starter. I hvert fald starter det med at lade være at rykke din stop loss. Det er nok det vigtigste, vil jeg sige, du kan tage med, hvis du kan bruge noget som helst for i dag, at lade være at rykke din stop loss. Fordi at det er de små tab, som gør, at du vinder på lang sigt. At dine tab er små. Okay. Og det er jo også det her klassiske trading-dilemma. Altså, du kan vente på en confirmation, men det koster dig et større stop. Eller du kan tage den, når du får signalet, men så har du så ikke fået den her confirmation heller, men det giver dig et bedre entry og et bedre stop. Så hvad vælger man? Og der igen handler det om ens personlighed. Hvad passer til dig? Fordi jeg tror ikke, der er et rigtigt svar på det. Ja, men der skal du også tage det som et win. 100%, fordi at i det, at du ikke FOMO'er, altså du ikke bare impulstrader og tænker, nej, nu stikker det ud mig, nu må jeg hellere op ind. Det er alligevel et win, fordi du har været tålmodig, og du har holdt dig til den plan, du har lagt. Altså tag det som et win, virkelig. Men de fleste, og mig selv inkluderet, har jo saboteret mig selv ved at tænke, nu stak det af uden mig, nu hopper jeg ind, og så vender det mod mig igen alligevel. Så jeg kunne lige så godt have ventet. Så tag det som et win, hver gang du gør noget rigtigt. Selvom du ikke har tjent penge på det, så tag det som et win alligevel. Man bliver nødt til at klappe sig selv på skulderen i det her, fordi der er sgu ikke nogen, der gør det. Men grunden til, at jeg læner mig om af backtesting, det er, fordi jeg bliver nødt til at have noget rationale bag. Hvorfor er det, jeg går ind i den her trade for det første? Det er fordi, at sandsynligheden viser, at det er en god idé. På sigt er det en god idé at tage den her trade her. Hvorfor er det, jeg sætter mit stop loss her? Hvorfor er det, jeg ikke gør det større? Det er fordi, at på sigt, der viser matematikken også, at det her det er en god idé. Og det samme med mit TP. Så grunden til, at jeg henviser til backtesting, det er fordi, det er det eneste rationelle, jeg har at holde fast i.
Fordi ellers, jamen, hvorfor skulle jeg overhovedet tage den her trade her? Hvorfor, jamen, er det fordi, at en på YouTube siger det? Det kan jeg ikke forholde mig til. Det er desværre mange, der trader efter, at jamen, ham her, han på YouTube, han siger, det er en god strategi, og han vinder 80%, og han har taget masser af payout på PropFirm, så det må også virke for mig. Så kan man også stille sig selv spørgsmålet, tjener de rent faktisk penge på det? Fordi at det er super nemt at lave gå ind i TradingView, og så lave et replay, tage en trade i replay, hvor det er en vinder. Og der har jeg selv gået efter mange tradingstrategier, uden at egentlig verificere, om den her trader faktisk tjener penge på det. Men han viser en masse trades og en masse screenshots, men i bund og grund, så ved jeg jo ikke, om han tjener penge på det. Og jeg vil næsten våge den påstand at sige, at alle de profitable tradere på YouTube, jeg tror ikke, at alle sammen tjener penge på det. Jeg tror, der er nogen, der gør. Nogle få, der rent faktisk tjener penge på det. Og jeg tager selvfølgelig det med fra dem, som giver mening, og det, som man faktisk kan bruge til noget. Men jeg vil meget hellere selv teste det, og kunne verificere, okay, det her, det giver faktisk mening. Ikke følelsesmæssigt, men rent talmæssigt, rent statistikmæssigt. Det her hårde tal, de viser faktisk, at det her det er en god idé. Så jeg vil altid læne mig til min backtesting, til det matematiske, som du ikke kan diskutere. Det er ikke subjektivt. Du kan ikke måle veje på det. Det er bare som det er. Derfor vil jeg læne mig til backtesting. Og det har jeg gjort før også. Og det er måske også det, jeg har lært af, at jeg har fulgt en masse YouTube-strategier, som jeg kun har tabt penge på. Og så vil jeg anbefale dig den her bog, Tom Haugaards bog, Best Loser Wins. Du kan få den i fysisk form, du kan også få den i e-bog. Den er hjernedød god. Jeg har været igennem den 3 gange nu. Den har ændret mit syn fuldstændig på trading, vil jeg sige. Og Tom Haugaard, jeg ved ikke, om du kender ham i forvejen. Altså, han er jo sindssygt dygtig trader. Han lever rent faktisk af det. Han er verificeret high-stake trader. Jeg har set ham tjene flere 1000 kroner. Han trader live hver dag på YouTube. Han sælger ikke kurser eller noget som helst. Du kan bare følge med i hans trades og se, hvordan han trader selv. Så det vil jeg helt klart anbefale. Hvis du skal lytte til nogen, så er det ikke mig, så er det faktisk ham, du skal lytte til. Ja, men det må jeg sige. Han er fantastisk, og han snakker nemlig også meget om det her. Det handler ikke om strategien, det handler om en selv. Det er ikke strategien, der fucker op, det er en selv, altid. Og han snakker nemlig også om det her med at tabe her, at man skal have et andet forhold til det også. Det er blandt andet også der, jeg har fået inspiration til de ting, jeg siger, fordi jeg synes, det giver sindssygt god mening. Fedt. Jeg tror også, at du er rigtig godt kørende. Du virker til at være meget bevidst om, hvad det er, du gør, og hvorfor du egentlig gør det. Jeg tror bare, det er flere reps, mere tid på markedet, og så skal det sgu nok komme.